Jeg ser, at vi er en astronaut trylle en bamse frem ud af det blå op på den internationale rumstation. Her ser vi to astronauter ude på en spacewalk, og man kan tydeligt se, at lugen, de går ind og ud af, ikke er solid. Man kan se, den bøjer. I det her klip ser man et hoved dukke op i baggrunden, når de angiveligt skulle være ude i rummet. Prøv at lægge mærke til kvindelige astronauts hår, hvor stift det er, og hvor unaturligt det ser ud. Det ligner, at der er blevet brugt hårspray. Så den ene mandlige astronaut, I ser til venstre, vælger at snurre rundt en enkelt gang for at bevise, at de er i rum. Og så kommer en sidemarker til at tage fat i en wire for at stabilisere. Den her gang ser vi en astronaut blive gennemsigtig, også kaldt transparent, fordi de fader ham for tidligt. Her ser vi en kvindelig astronaut snakke, og så når hun så er færdig med at snakke, bevæger hun sig fremad, og man laver så en overgang til det næste i programmet. Men der skal man lægge mærke til, at baggrunden bliver ens. Den ændrer sig ikke. Flagene f.eks. passer lige ind i overgangen, hvilket beviser, at de bruger green screen. Her har en astronaut glemt at få den rigtige handske på, og kontrolcenteret siger, at de kan se hans tomme finger. Okay, that's a good scanner. Her ser vi Neil Armstrong, Buzz Aldrin, Michael Collins fake jordens form på vej op til månen i Apollo 11. They only have one window that has a view of the Earth, and it's filled up with a TV camera. If the window was completely filled up with a TV camera, as he stated, and an astronaut's arm would not be able to get between the camera and the window, as it obviously does here in this outtake. Klippet viser det jorden oppe for rummet af, og forklarer, at det er hele jorden. Hvorefter kameramanden tror, han trykker stop, og man ser en af astronauterne bevæge sig ind foran det lille vindue, som skulle forestille at være hele den runde jord. Her ser vi Neil Armstrong sætte sin fod første gang på månen i 1969. Men man kan se, at han er gennemsigtig, og månen er synlig igennem ham. Her besøger George Bush NASA, og man ser på en skærm i baggrunden, at de bruger bluescreen.
Tak fordi I så med. Husk at smide en kommentar, smid et like, husk at subscribe og del på sociale medier.